Hej, syvende årgang, og velkommen til den første Flip Classroom-film. I den første film her, der vil jeg gennemgå de karakteristiske træk ved novellegenren, som sådan set er de træk, som er overordnet i de regler, vi har overordnet for, hvad en novelle er, og så vi kan bestemme, hvornår en novelle egentlig er en novelle, og ikke for eksempel en roman. Hvad er en novelle, står der? Man kan starte med at sige, at ordet novelle kommer fra det latinske novus, som betegner en kort nyhed. Og på den måde så kan I huske, at novelle altid er en kort fortælling, og I vil sjældent møde noveller, der er længere end et par sider eller tre. Og i modsætning til en roman, som ofte kan være, altså det kan være 40 sider eller derover. Når vi snakker noveller, så er det selvfølgelig korte, og det gør også, at man er nødt til at lave en enstrenget handling. Og med en enstrenget handling, det betyder, at vi har et enkelt handlingsforløb, vi følger, så der er ikke sådan flere ting, der sker, det er koncentreret om et handlingsforløb. Dermed har vi også et begrænset persongalleri, og igen fordi at en novelle er en kort fortælling, så har man ikke tid og plads til at skal have helt vildt mange personer med ind i historien. Og du får også altid kun det at vide om historien, som rent faktisk har relevans for historien. Oven i det, så udspiller det sig også i meget, meget få miljøer eller på få steder. Og det er igen fordi det er altid koncentreret om det her ene handlingsforløb, så man ligesom bliver fastholdt i det. Genren novelle her, noveller de er altid opbygget kronologisk, det vil sige det indeholder en begyndelse, en midte og en afslutning. Det er meget brugt i noveller, at man bliver kastet lige ind i historien, altså det vil sige at man bliver kastet midt i handlingen, som også kaldes en medias res. Og det kan fx være, at du bliver kastet ind midt i en fodboldkamp i skolegården eller et eller andet trafikuheld, hvor der er nogen, der har kørt galt. Derudover så er afslutningen på novelle også ofte åben, så der er frihed til at kan diskutere sådan en slutning her. Der er ofte rigtig mange måder, man kan tolke den her afslutning på. Og det vi også hurtigt finde ud af, at vi hurtigt bliver uenige om, eller vi kan godt lige nemt få diskussioner om, hvad slutningen egentlig betyder, da I højst sandsynligt har meget forskellige holdninger. En novelle, den følger ofte en enkelt person eller en enkelt begivenhed. Og i løbet af den her fortælling, der er med mindst et vendepunkt, som har konsekvenser for den her person eller begivenhed, hvor enten konflikten den optrappes eller nedtrappes. Og så sidst som står, så historiens kerne er altid en konflikt, der ofte er skæbnesvanger for individet. Derfor noveller er ofte meget sådan, altså de kan godt være lidt barske, men det kan også, altså det kan være alt lige fra en anden episode i en skolegård, men der er også mange noveller, der handler om trafikuheld og mor og sådan noget. Så det er det rimelig bredt, men det er også noget, der er meget skæbnesvanger for den her person, nu følger. Så til det skarpe, de kan se, at vi har valgt at bruge et isbjerg som baggrund til de her slides. Og det har vi simpelthen gjort for at vise jer, at toppen af isbjerget, det er det, vi læser i novellen. Men så alt det, der er under vandet, som er meget, meget større, det er alt det, vi kan fortolke på i novellen. Det er sådan, at hele tiden skal tænke, at når I læser novellen, så er det kun lige toppen af isbjerget, I ser. Men så skal I selv fortolke til resten. Det var alt det, jeg havde at sige for denne gang. Jeg håber, I kan lide det.